Den tyske film Snowflake er en underlig film, men på den gode måde. Bibliotekernes lektørudtalelse kalder den for et moderne tysk folkeeventyr, fyldt med legemordere, en tandlæge, et filmmanuskript og en kvinde, der vil have hævn. Og hvis du dertil lægger en god del vold og koldsort humor, jamen så har du Snowflake. Historien udspiller sig i Berlin i en ikke særlig fjern fremtid. Her forsøger en kvinde at skaffe nogle legemordere, der skal slå to mænd ihjel, som har slået hendes forældre ihjel. Samme to mænd de forsøger at finde ud af, hvorfor en tandlæge er i gang med at skrive et manuskript, som de spiller en stor rolle i. Og oven i det kan du så lægge en superhelt, Gud og et par legemordere, der er klædt ud som en gris og en høne. Snowflake er virkelig, men den er altså også voldsomt underholdende. Og hvis du kan lide film af Quentin Tarantino og Guy Ritchie, så er jeg ret sikker på, at du også vil kunne lide den her. Du kan låne den på biblioteket. Rigtig god fornøjelse.